Jeg har ligget så dårligt i natten. Hvad sker der? Og hvorfor ligger der en sok her? Jeg hader at have langt hår. Jeg fandt en dreng. What the? Et løg? Ej, hvad sker der? Ej, far! Der lå et løg under min luftmadras! Kan du så komme her og forklare det lige med det samme? Nu! Slap nu af, svisk mus. Ja, nu! Og det er dig, der har lagt løget! Jeg har en god forklaring. Hvad? Altså, du ved godt, du spiller meget fodbold og den slags. Og, Ja. og man ved ikke helt om man skulle tro, at du er en prinsesse eller ej. Men jeg lover dig, Livret! Du skal nok få en PlayStation 2. Jeg vil have en PlayStation 3! Det får du også. Det får du. Livret! Kaster på ham. Nej, du er... Nu! Godt livret! Vi fordobler din juleløn!